Så står julen for døren her på læringscenteret. Vi har i år valgt at flytte alle julebøger til oplæsning herover på vores julehylde, i stedet for at have det på lærerværelset. Så I skal gå herind og lade jer inspirere af alle vores julebøger. Der er inspirationsmaterialer og sågar julematematik i år. Derudover så holder vi en lille julequiz på læringscenteret, hvor der hver dag vil blive sat et nyt julespørgsmål frem. Og der vil ligge svarark, og det er klassevis. Kig forbi og kom i julestemning. På mandag er vi selvfølgelig klar med bøger også til eleverne. Vores bøger her kommer frem, og vi kommer også til at lave en lille kasse herhenne i den afdeling, jeg viste i sidste uge, hvor der vil være noget letlæsnings julebøger. Så kom op og lån julebøger med jeres elever. Og noget, der ikke har noget med jul at gøre, det er de nye portaler, vi har købt til skolen. Vi har købt Skoletube, Lær IT, Danske Dyr og Verdensdyr. Man kommer jo ind på de forskellige portaler med sit Unilogin, og linksene ligger på vores forside, så det er bare at klikke på dem. Og hvis man ikke sidder på skolens netværk, så gælder det om at skrive adresserne eller google dem, hvis